Det er jo et godt spørgsmål. Jeg tror, man udvikler sig undervejs. Det gør vi jo alle sammen i sådan en sammenhæng. Det, der i hvert fald er helt sikkert, det er, at hvis du er fuldstændig uden sociale kompetencer, når du kommer ind på universitet, så får du det rigtig svært ved at være i en projektgruppe. Og der kan jeg da også huske tilbage fra min egen studietid, hvor at der skete jo en vis selektion undervejs. Og der var jo enkelt personer, som blev isoleret, og der var sågar eksempler på personer, som skiftede studie til et andet universitet, fordi studieretningen her, eller måden at studere på, ikke passede til dem. Altså, og det er jo sådan set fair nok. Altså, sådan er der jo i alle livets forhold. Hvis vi ikke passer til der, hvor vi er, så må vi jo finde et andet sted at begå os. Og der tror jeg, der ligger en vis form for selektion i det at arbejde med problemer og projektorganiseret undervisning. Man skal have et vis minimum af rummelighed og social kompetence for at indgå i en projektgruppe.